Jeg tjekker lige. Så. Nu med ud, så. Ja, hun er der. Kom nu, Asif! Hun er der nu. Det er i to. Hvem er det, der er med her? Man kunne da flytte kameraet lidt. Hvad? Man kunne da flytte kameraet lidt, så det kan Hvorfor det? Hvad? Hvorfor har du flyttet det? Fordi så kan man stå her også. Det gider jeg simpelthen ikke til. Kom så, Olivia, det skal gå Men stærkere. den står jo også helt skævt. Kom, bak op, bak op. Det var dem, vi spillede mod, var det ikke? Det var de grønne. Nej, de røde. Nej. De har også spillet. Jeg spillede mod de røde. Nå. Så vi spillede mod begge hold. Få det nu gjort sikkert derovre, i stedet for at begynde på alt det der. Og så hjælp til den i stedet for. Kom, angriber, kom! Hop! Hey, kom nu lidt! Du står og kigger på de øjer med jer. Det er godt. Annika, du er ned og få lovet noget der, i stedet for at stå og vente på, at de spiller nok til jer. Opad! Godt spil, piger! Kom nu med her, Rosen! Kom nu! Kom, følg markeringer! Følg markeringer! Og skubbe! Offside! Kom, få skubbe! Hvor er det koldt. Sted. Fortsæt. Næste. Kom, næste. Hold igen. Kom, angriber. Og få skubbe. Kom, angriber. Vi skal altså være lidt bedre til at samle de bolde deroppe nu. Kom, arbejde! Fortsæt! Hvad er der nu? Afsted! Og så får den slået ind over, hvis den er det. Den er ikke ud. Kom nu på plads! Kom lidt. Godt. Og få ro på igen, og så få styr på det. Kom, siger jeg. Hey, hvor går tiden bare langsomt. Ja.
er noget bevægelse deroppe. Gitte, kom nu dybere! Jeg skal lige vide, hvem er den mest troværdige af jer, dig eller damen? Det er bare ham vinke. Han må gerne vinke. Ja, vi er på begge fløje, så det... Vi er ligeglade. Han må gerne vinke. Vi tror på ham. Det er jo fordi, det er jo Silkeborg. Det står det i sig. Det er ikke udvist. Det bliver sådan lidt kamp. Orden, Annika. Kom hurtigt, omstilling! Hurtigt! Og gør klar, Katrine! Du løber den forkerte vej! Forsvaret bare for at teste det over, så kan du... Hurtig omstilling! Det går stadigvæk for langsomt! Skygge! Ser du det gennem skærmen hele tiden? Ja, fordi jeg skal ikke finde ud af, hvor næsten. Er det ikke træls? Skal jeg så over? Så må du gøre det. Er jeg med? Ja. Er jeg med? Godt. Han lugter bare ikke særlig godt. Nej. Altså, man kan også godt fortsætte på at kigge bagud. Det var det. Og Tine! Og lav lækkerier! Kom igen, kom igen. Nu er det find markeringen anden. Vi er ikke enige om, det er maks 10 minutter første første. Nej, det er godt! Hold! Kom så! Bare fortsæt ud! Fortsæt! Bliv ved! Det er godt, så. Søg så, kan I ikke lige rykke en halv meter længere tilbage? Søg så! Fra Rikke, prøv lige at komme op og rykke tilbage. Kom! Kom, Andrea. Vi skal dig frem. Op frem, Andrea. Kom nu, der går ind i det. Kom, Andrea, ind i det! Godt, så skubber vi det bare opad. Du er enige om, hvem der laver dybde? Afsted! Kom, tommel op! Føling! Godt, Emilie! Godt lukket ned! Jeg forstår ikke, hvorfor der ikke er mere zoom på. Tak derovre, Emilie! Man kan næsten ikke se noget. Hey! Hvis det er dig, der holder tilbage og spiller det foregår herovre, så skal du også trække med herovre. Vi er ikke ind og have varme i stedet for. Fremad, piger, i det forsvar. Kom, I kan fortsætte med arbejde. Kom, selvfølgelig, dig der næste. Godt genfra, så. Bold. Kan I ikke gå ind? Igen. Og få varmen derinde, så kommer vi ind og henter jer. Kom nu, Thor. Kom nu, leder på plads.
Det stod bare så. Jesper, kom angriber! Hvad laver du? Den er derhenne. Nej, du filmede på det her. Gjorde jeg. Du bliver nødt til at kigge ind i kameraet. Jeg skulle da ikke se noget. Godt, Andrea! Sådan! Godt! Godt spil her. Kom nu hurtig omstilling igen, Pia! Kom hurtigt! Ikke der, du kigger den forkert vej! Ud til kanten, helt ud! Bak nu, når vi løber hjem over! Kom nu med de afleverer! Ja, det er okay, P. Ej, er det 20 minutter? Kom nu! Kom nu, de skal så dig! Stop! Benedikte! Ja. Ja, godt! Også Pia! Fortsæt med lidt crossangriber! Det gør op på 14'eren, op på 14'eren! Godt pres, Andrea. Så tager vi bare mod det op. Kom her! Hugge! Godt afsluttet, P. ellers! Så hurtigt på plads! Benedikte, kig nu den anden vej! Du skal bakke. Ej, den er jo på vejen, bolden. Lidt længere ind med på midt. Kom. Bolden var jo på vejen. Det skulle jeg også lige have med på kameraet. Så er det tæt på kratsen. Nej, men du sagde teknisk. Andrea! 8'eren her. Dernede, Marie. Ja, vent til at den slår til bakken. Nu er det 5 markeringer igen. Og stærk. Ja, og helt større. Og en sixpack. Ja, stærkt. Rigtig godt derovre. Hvor gammel er din datter? Hvor gammel er din datter? Hvad for med dato? Hvis du vidste det, så... Hvor gammel er den ældste? Hvor gammel er den? Ja,
Stærk Kjeld. Jeg er snart 14. Nej. 132. Kom til, kom ind over. Kom ind i feltet. Nej, men hvis du ser, hvad der er. Ja, det er træk bare lidt længere med frem og klar på det første. Det skal jo godt nok passe på, det bliver rent. Ej, men... Hold nu pres på hende, hold nu pres på hende. Kom med lige der skal holde op i hende. Kom. Helt hjertet så, helt hjertet. Overblik, overblik. Nu prøver vi ikke stress for meget. Marie kamera. Godt, Julia. Kom frem igen, skubbe. Nu står du bare og kigger ned. Det er super. Hvor langt er det tilbage? Altså, de skulle gerne komme. Sted, Andrea, sted. 10 minutter. Få skubbe med for os. Yes. Men vi har egentlig først 20 om 20. Ej, vi går bare, når de kommer. Det kan stå hende, Annika. Så kigger på, at hun får lov til at strække. Det skal hun ikke have lov til. Ej, det er her. Ja, Stine. Godt, nu er det 5 markering, Røg, men har vi været her? Nej, hvad er det på? Pakke. Effektiver, kom ind, effektiver. Ej, kamera. Godt, pres over, Katrine. Kom nu, Michael, det er dig. Jeg håber, jeg kan se igennem og kan se, hvem der har filmet. Nu finder du kraft. Nu følger jeg. Jeg får lige så røvslet. Kig op. Jamen, hej, Jose. Godt videre. Det er naturligt, Nadia. Kom hurtigt, find markeringer. Find markeringer. Ja, Nadia. Næste kamp. Det er helhjertet nu. Du har ikke bolden, mand. Det er nu fodbold 13. Kom videre. Drama. Kom, Katrine. Bliv ved over. Kom videre, hold jer i gang. Jeg er 5. Mærk, den lever. Ja, det går nok. Ind og få fat i en der. Kom nu. Ja. Det var den anden lige. Det er lige. Kom igen. Godt, Katrine. Afsted, Hård.
sikker på, hun arbejder? Ikke? Altså, vi er sikre på, hun arbejder. Og så siger vi til os. Kamera. De vender rigtigt. Det er kun 8 minutter. Ej, det kunne gå 2 minutter siden sidst. Nej, det var 12 minutter sidst. For at være lidt kortere. Ja. Så det betyder, at der er 6 minutter nu. Nej, der er 10 minutter nu. Men, skal vi vide, om det er? Hvad? Kan jeg vide, om det er, der skal filme efter os? Jeg håber eddermame, det er nogen, der kommer til huden. For jeg har egentlig ikke spist noget. Har du ikke? Jeg synes, det er så fedt. Not. Nu filmer du altså ikke. Skal vi filme det der derude? Altså, for... Wow, hun har langt hår. Prøv at se. Det der. Men det er det, de skal til. Det er faktisk snakker om, at dommeren bare skal til at gerne arbejde med ham. Så det er helt inde på livet af hende. Så det er helt arbejde med ham. Hvad sker der? Og der er ikke engang nogen mål i den her kamp. Vi har brødkamp i aften. Rolig. Du må godt komme over her. Nej, Det var typisk, hvis der var nogen, vi kendte, der skulle spille nu, når vi var færdige. Ja. Kom så! Fortsæt med arbejde Der er der! 5 minutter til de andre skal være. Du er bare ikke gider. Jeg vil ikke mere. Kom til! Kom ind foran, Annika. Lad være kom ind foran. Det er nogle partister, der skal spille. Det er kraftedeme lavet. Omstilling! Det er jo 13. Godt, så... Kom, kør den ud, kør den ud! Hvorfor kommer de ud allerede nu? De har ikke engang spillet første halvleg. Dem her. Nej, men de skal varme op i en halv Pres time. på, læg pres på, kom nu! Det er altså ikke Kom og tag imod, nu siger indkast. Jamen, jeg ved desværre ikke, for jeg nåede ikke til at... Så jeg sådan... Annika, du skal være med derinde, og der var du over i den anden side. Det er også lidt uhyggeligt. Nej, det er fordi, det kommer... Det er kameraet.
Ej, er det kameraet? Nej, Anne-Marie, du skulle have filmet herovre. Nå, jeg troede, det var kameraet var her. Ej, tænkte, du kunne filme. Nu filmer du. Kom nu, dyt dig ind her! Kom nu lidt bevægelse, I står alle sammen og kigger! Kom nu, Katrine! Løb! Fortsæt! Lene! Kom nu frem til hende! Kom igen! Godt, Julia! Den hopper. Over, videre. Kom næste. Kom helt hjertet ind i det. Ja. Midtbanen, nu begynder de at kunne løbe hen over jer. Ej, jeg kan ikke tage deres stemmer. Godt så. Få den fremad. Jo, sådan der. Få skubbe, kom! Kom Marie, ud i det! Ud i det, Katrine! Fortsæt med lidt pres på! Sådan! Midtbanen, I skal lige have snakket sammen igen, så vi får fat i dem, så de ikke løber herover jer. Og så ringer jeg til en af dem inden fra... Hvad? Nu ringer jeg til en af dem der. Hey, du skal filme. Tager du ikke En, der tager den. Ja. En, der tager den. Hvem er det? Det ved jeg sgu ikke. Søren. Ej, Anne! Lad jeg prøve det. Den er lidt dybde på. Søren, det er fordi, at... Kom med, læg dig ind og arbejde på det. Fortsæt med arbejde, fortsæt. Heler, bare heler. Godt, men de andre skal bare ind i det. Så har man aldrig bold der hop. Du skal ikke gå på! Kom igen. Det er min linje. Bare tag op. Yes, det er godt. Nej, det er ikke. Hvem er det?